Banana Gaming her. Og jeg har nogle ting, jeg gerne vil sige og spørge jer om. For det første, Lasses computer er gået ned, og han skal have formateret den. Det betyder så, at vi mister alt det, vi har optaget. Så vi stopper vores serier, og så starter vi forfra. Undtagen, Team Fortress 2, selvfølgelig. Dem kan vi bare optage nogle flere af. Og vi skal også have fundet på et navn til jer. Det er jo det, vi skal. Der må I gerne lige skrive i kommentarerne, hvad for et navn vi skal give jer. Fordi jeg kan overhovedet ikke finde på noget, og jeg tror heller ikke på, at Lasse kan finde på noget. Og ja, jeg er stadigvæk syg, som I kan høre. Det har jeg været i næsten 3 måneder. Fucking irriterende. Ondt i halsen, og ondt i ørerne, og en lille bit smule ondt i hovedet. Jeg ved faktisk ikke, hvornår Lasse får formateret sin computer, men han skrev bare på Facebook til mig, at han kom til at formatere den på et eller andet tidspunkt. Så ja, det var bare det, tror jeg. Ja. Så ses vi en anden gang. Det vil jeg da håbe. Jeg er... Nej. Jeg tror ikke helt godt det der. Ja. Men bare... Hej hej. Så ses vi en anden gang, når Lasse får formateret sin computer. Og han går op til igen. Yup.